Hej, mit navn er Christoffer, og i dette modul vil du få en introduktion til de 7 overordnede 3D-printteknologier. Agendaen for dette modul er at kigge på et overblik over de mest brugte 3D-printteknologier. Her vil vi kigge på teknologien, materialerne, fordele og ulemper og de førende maskinproducenter. Til sidst vil vi kigge på modenheden af de forskellige teknologier og det industrielle landskab. Her ser vi et overblik over de mest brugte 3D-printteknologier. Fra venstre har vi VAT Photopolymerization, også kendt som VAT. Så har vi Material Extrusion, Material Jetting, Binder Jetting, Powder Bed Fusion, Direct Energy Deposition og Sheet Lamination. I det følgende vil vi kigge på teknologierne hver for sig. Vi starter med VAT-teknologien. Hvis vi tager et kig på VAT-teknologien, så startede det hele med SLA, også kendt som stereolitografi. Teknologien virker ved, at vi påfører en laser til en resin, som hærder. Vi kan se her i den korte video, hvordan vi påfører vores resin. Vi har en byggeplatform, hvorpå vi starter vores opbygning med en laser, som påføres resinen, den hærder, og vi kan derved bygge et lag ad gangen. En anden underkategori under denne teknologi er DLP, også kendt som Digital Light Processing. Teknologien er meget lig SLA-teknologien, men i stedet for at bruge en laser, bruger vi en projektor. Derved kan vi lyse på et helt lag ad gangen, og vi kan typisk bygge vores komponenter hurtigere. En afart af DLP er kaldt CDLP, også kendt som Continuous Digital Light Processing. Processen er nøjagtigt den samme som med DLP, men vi flytter nu vores byggeplatform kontinuert i stedet for et skridt ad gangen. Her kan vi se et overblik over de mange forskellige materialer, der er mulige at bruge med VAT-teknologien. Som I kan se, skal vi bruge elastomer, som har gummilignende egenskaber. Vi kan også producere i transparente materialer, og vi kan producere i materialer, som er særligt egnet til dentalindustrien. Hvis vi kigger på fordelene og ulemperne ved VAT-teknologien, kan vi se, at det er velegnet til at lave prototyper. Vi kan printe hurtigt, og vi kan opnå en overfladefinish helt ned til 10 mikrometer. Nogle af ulemperne inkluderer, at parterne er skrøbelige, og siden parterne bliver bygget med UV-lys, reagerer de også på sollys, og det fører til et tab af mekaniske egenskaber. Derudover kræver det også en del efterbearbejdning. Hvis vi tager et kig på de førende maskinproducenter, kan vi se for SLA er det Formlabs, 3D Systems og DWS. For DLP er det B9 Creations og SprintRay. For CDLP er det Carbon og EnvisionTEC. Nu vil vi tage et kig på Material Extrusion. Material Extrusion-teknologien består primært af FDM, også kendt som Fused Deposition Modeling. Teknologien virker ved, at vi har vores materiale på en spole. Materialet føres igennem vores depositionshoved, som er opvarmet, hvorved vi kan smelte materialet. Vi deponerer vores materiale på en platform og bygger vores emne op et lag ad gangen. FDM-teknologien er typisk opdelt i 4 typer af konfigurationer. Det første er kendt som Cartesian 3D Printer. Vi kan se her, hvordan vi har en platform, der kan flytte sig i Z-retningen, og et depositionshoved, der kan flytte sig i X- og Y-retningen. Den næste konfiguration er Polar 3D Printer. Her har vi et stationært depositionshoved og en platform, der kan rotere og flytte sig. Den tredje konfiguration er kendt som Delta 3D Printer. Her har vi 3 lineære aktuatorer, som styrer depositionshovedet, der deponeres materiale på en statisk platform. Den sidste konfiguration er en Robot Arm 3D Printer. Her er dysen monteret på en robotarm, som styrer, hvor materialet skal deponeres. Hvis vi tager et kig på materialemulighederne for Material Extrusion, kan vi til venstre se de mest almene anvendte materialer, som inkluderer PLA, som er nemt at efterbearbejde og har god varmeresistens. Vi har også ABS, som er kendt for høj stivhed og holdbarhed, og vi kan også bruge mange forskellige farver. Til højre har vi et overblik over nogle funktionelle materialer. Her har vi blandt andet Onyx FRA, som er kulfiberforstærket nylon og brandresistent. Vi har også Fibrex Nylon Plus GF30, som er glasfiberforstærket nylon og har særligt gode mekaniske og termiske egenskaber. Hvis vi kigger på fordelene ved teknologien, så er den billig, den er velegnet til at lave prototyper, og det er et godt sted at starte for nybegyndere. Hvis vi kigger på nogle af ulemperne, så kræves der support, og materialeegenskaberne er anisotropiske, og vi vil typisk opnå en dårlig overfladefinish.
De førende maskinproducenter for Material Extrusion er Stratasys, Ultimaker, Markforged og Megabot. Nu vil vi kigge på Material Jetting-teknologien. Hvis vi kigger på Material Jetting-teknologierne, er der 3 underteknologier. Den første er kendt som MJ eller Material Jetting, og den primære industrielle teknologi. Så har vi NPJ eller Nanoparticle Jetting, hvor vi bruger en væske tilført partikler, og væsken fordampes ved brug af varme. Til sidst har vi DOD eller Drop on Demand, som bruger 2 printhoveder, et til at deponere byggematerialet og et til at deponere supportmaterialet. Alle 3 teknologier virker i og for sig på samme måde, og vi kan her i videoen se, hvordan Material Jetting virker ved først at deponere materialet, som derefter er hærdet med UV-lys. Vi kan her se, hvilke materialer vi kan bruge i Material Jetting. Det er et overblik over PolyJet-maskinens muligheder, som er Stratasys' version af Material Jetting-teknologien. Vi kan se, at hele vejen tilbage fra 2003 har vi kunnet printe i et stift materiale, kaldet RGD 720. I 2011 udviklede man et materiale, der var transparent, og efter 2016 er det blevet muligt at printe ved brug af det fulde farvespektrum. Fordelene og ulemperne ved Material Jetting-teknologien inkluderer blandt andet, at du kan opnå en rigtig god overfladefinish. Det anses som den mest præcise 3D-print-teknologi, hvor du kan opnå tolerancer helt ned til 0,02 mm. Hvis vi kigger på ulemperne, kan vi se, at parterne ofte er skrøbelige. Materialeegenskaberne er generelt ikke de bedste, og både maskine og materiale er generelt meget dyre. Når vi kigger på de førende maskinproducenter for Material Jetting-teknologien, så er det Stratasys og 3D Systems for Material Jetting. For Nanoparticle Jetting er det XJet, og for Drop on Demand er det SolidScape. Nu bevæger vi os videre og kigger på Binder Jetting-teknologien. Vi kan her se, at Binder Jetting-teknologien kan opdeles i 2 underkategorier. Den første er BJ, eller Binder Jetting, og den næste er MJF, eller Multi-Jet Fusion. Hvis vi kigger på Binder Jetting specifikt, kan vi her se i videoen, hvordan vi har en pulverseng. Vi påfører en binder på de områder af pulversengen, hvor vi vil bygge vores part, og derefter bliver der påført varme til at hærde binderen. Vi har dermed opnået en grøn part. Den grønne part skal derefter igennem en debinding-proces, og vi har derefter vores brune part, som er meget skrøbelig. Den skrøbelige part skal derefter sintres, og vi opnår vores færdige geometri. Multi-Jet Fusion er meget lig Binder Jetting, men vi bruger polymerer i stedet for. Processen fungerer ved, at vi i en kontinuert bevægelse påfører både binder og varme til at hærde binderen. Hvis vi kigger på materialerne, vi kan bruge til Binder Jetting-teknologien, har vi her delt det op for Binder Jetting og Multi-Jet Fusion. Vi kan se, at for Binder Jetting kan vi bruge diverse metallegeringer, vi kan bruge keramer, og vi kan endda bruge keramisk-metalliske kompositter. For Multi-Jet Fusion kan vi bruge en serie af polymerer. Hvis vi tager et blik på fordele og ulemper ved Binder Jetting-processen, kan vi se, at vi kan producere hurtigt, vi kan opnå en høj opløsning, og ud af printeren kan vi opnå en overfladefinish ned til 6 mikrometer. Nogle af ulemperne inkluderer, at parterne er skrøbelige i grøn og brun tilstand, debinding-processen kræver meget arbejde, og emnerne skrumper non-uniformt og op til 27%. De førende maskinproducenter for Binder Jetting er X1 og Digital Metal for metaller, og 3D Systems og VoxelJet for keramer, og for Multi-Jet Fusion er det HP. Nu tager vi et kig på Powder Bed Fusion. Powder Bed Fusion-teknologien kan opdeles i 3 underkategorier. Den første er SLS, eller kendt som Selective Laser Sintering. Vi har derefter SLM, også kendt som Selective Laser Melting, og EBM, også kendt som Electron Beam Melting. For alle 3 teknologier gælder det, at vi bruger enten en laser eller elektronstråle til at smelte eller sintre materiale i vores pulverseng. Vi kan her i videoen se et eksempel fra SLM-processen, hvor vi med en laser smelter materiale. Det vil vi gøre et lag ad gangen, og vi kan derved bygge vores part op. Der er en lang række materialer, der er mulige at bruge i Powder Bed Fusion. For SLS-teknologien er det polymerer, og det kan være alt fra PA12 til PA med additiver, såsom kulfiber, glas eller metaller. For SLM-teknologien er det metaller. Her kan vi printe i alt fra rustfrit stål til titanium,
aluminium og endda kobber. For EBM er det også metaller. Her kan vi printe i blandt andet rustfrit stål, titanium, inconel og kobaltkrom. Hvis vi tager et kig på fordele og ulemper ved powder bed fusion, kan vi se, at vi blandt andet kan kreere komplekse geometrier. Det er ideelt til funktionelle emner, og SLS kræver ingen support. Derudover så kan vi med SLM og EBM opnå rigtig gode mekaniske egenskaber. Nogle af ulemperne inkluderer en grov overflade finish ud af printeren. Opløsningen er ikke den bedste, men SLM er bedre end EBM, som er bedre end SLS. Til sidst kan vi se, at både SLM og EBM-systemer er meget dyre. De førende maskinproducenter inden for powder bed fusion er for SLS, EOS og 3D Systems. For SLM, EOS, Concept Laser, Renishaw, Trumpf, DMG Mori, Prima Additive og SLM Solutions. Og for EBM er det Arcam EBM og Geo. Nu vil vi tage et kig på Directed Energy Deposition. Directed Energy Deposition teknologien kan opdeles i 3 underkategorier. Den første kategori kaldes LENS, eller Laser Engineering Net Shape. Den næste kategori kaldes EBAM, eller Electron Beam Additive Manufacturing. Og den sidste kategori kaldes WAM, som står for Wire Arc Additive Manufacturing. LENS-teknologien virker ved, at vi har en laserstråle, som smelter pulver, der deponeres samtidig på et substrat. EBAM-teknologien virker på samme måde, man bruger i stedet for en elektronstråle og en tråd. WAM-teknologien virker stort set lige de 2 andre teknologier. Vi bruger stadigvæk en tråd, som føres igennem et depositionshoved. Men i stedet for en laser eller elektronstråle, bruger vi en påført strøm, som skaber en plasmabue mellem depositionshovedet og substratet. Plasmabuen smelter den tråd, vi deponerer ned på substratet. Den første video, vi ser her, er et eksempel på LENS-teknologien, hvor vi deponerer pulver samtidig med, at vi påfører en laser. Den næste teknologi er EBAM-teknologien. Den er meget lig LENS-teknologien, men vi bruger i stedet for en elektronstråle, som er uden for synsfeltet, og vi deponerer en tråd. Og til sidst kan vi se WAM-teknologien, hvor vi med plasmabuen kan smelte vores materiale, hvorved vi hurtigt kan opbygge vores geometri. De materialer, vi kan bruge i Directed Energy Deposition, inkluderer rustfrit stål, titaniumslegeringer, aluminiumslegeringer og endda kobber. Hvis vi tager et kig på fordele og ulemper ved Directed Energy Deposition, så kan vi opnå gode mekaniske egenskaber. Det er billigt sammenlignet med andre metal 3D-printprocesser, og det er godt til at bygge store strukturer eller lave reparationer. Nogle af ulemperne inkluderer, at tolerancerne er relativt dårlige, det er ikke ideelt til at lave prototyper, og vi opnår typisk en meget rå overfladefinish. De førende maskinproducenter inden for Directed Energy Deposition er for LENS-teknologien Optomec og Beam og Prima Additive. For EBAM-teknologien er det Skiaki. For WAM-teknologien er det Ramlab og MX3D. Nu vil vi tage et kig på den sidste af de 7 teknologier, og det er Sheet Lamination. Sheet Lamination-teknologien består af LOM, også kaldet Laminated Object Manufacturing. Teknologien fungerer ved, at vi fører en folie ind over vores byggeplatform. En opvarmet rulle laminerer folien til strukturen nedenunder. Derefter påføres en laser, som skærer vores emne til. Vi kan herunder se, hvordan vi ved at bygge vores emner i papir kan påføre diverse farver. Ved papirlaminering er der en del efterbearbejdning, hvor man blandt andet skal fjerne de lag, der ikke er en del af komponenten. De mest anvendte materiale for sheet lamination er standardpapir. Vi kan derudover lave funktionelle parter ved at bruge fiberforstærket eller metalark. Hvis vi kigger på fordele og ulemper ved sheet lamination, kan vi se, at materialerne er billige og produktionsomkostningerne er lave. Vi kan derudover lave store parter, og vi har ikke brug for support. Hvis vi kigger på ulemperne, kan vi se, at vi kan ikke lave komplekse geometrier. Printeren er dyr, og vi opnår en dårlig overfladekvalitet. Hvis vi tager et kig på de førende maskinproducenter for sheet lamination, var de oprindelige LOM-virksomheder Helios og MCore. Helios er sidenhen blevet opkøbt af Cubic Technologies, og MCore er blevet opkøbt af Clean Green 3D. Nu vil vi tage et kig på modenheden af teknologierne og det industrielle landskab.
Hvis vi kigger på modenheden for polymer 3D-print-teknologierne, kan vi se, at alle de teknologier, vi har kigget på i det her modul, ligger oppe i højre hjørne, som er udbredt industriel brug eller industriel brug. Hvis vi kigger på et lignende modenhedsindeks for metal 3D-print, kan vi se, at SLM er udbredt brugt i industrien, Lens, EBM og WAM er brugt i industrien, men EBAM og binder jetting er endnu ikke nået til industriel brug. Hvis vi nu kigger på landskabet over metal 3D-print, kan vi se, at der er langt flere teknologier end det, vi har dækket i dette modul. På Teknologisk Institut fokuserer vi på binder jetting og laser powder bed fusion, hvor vi in-house har industriel produktion med SLM-maskiner. Hvis vi kigger på landskabet for polymer 3D-print, kan vi også se, at der er flere teknologier end dem, vi har dækket i dette modul. På Teknologisk Institut fokuserer vi på powder bed fusion, hvor vi har in-house industriel produktion ved brug af SLS-maskiner.